Kaj Frøken Mortensen. Den synger jeg altså ikke længere. De må ikke... Det er et overstået kapitel, Frøken Mortensen. Det... Så var det deres skyld, der. Jeg er 45 år. Jeg er morstreng. Det er hende, der bestemmer, når jeg skal i seng. Mor sad mig i lære og nået i en bank. Så nu er jeg kontorchef. Men den savner nu lidt pjank. Jeg kunne lide at sige op i banken, selvom jeg er for hos. Men det må jeg ikke for mor. Det har altid været min drøm at stå til søs og blive matros. Men det må jeg ikke for mor. Jeg kunne også godt have tænkt mig at få lov at blive fri for hver aften at skulle ned og lufte dæle kl. 10. Og stedet selv på et sted, som ikke er mælkeri. Men det må jeg ikke for mor. Da jeg lå i vuggen, der forsvandt min far, så nu er jeg det eneste, som stakkels mor har. Så man må jo bøje sig, tage imod dressur. Det er ikke let, når man nu er en vild natur. Jeg kunne lide at gå i tøj, jeg er for spraglet i kuløren. Det må jeg ikke for mor. Jeg kunne lide at se vild med dem, der er forbudt for børn. Men det må jeg ikke for mor. Jeg må ikke holde guldfisk. Mor er nemlig så jaloux. Vi skal altid spille skak og vinegarets tanke. Man får lyst til at sige både fanden helvede og skuen. Det må jeg ikke for mor. Mor siger, piger kun gør, man får sov, så jeg ser altså andre piger end tante Ingeborg. Men når det bliver forår rundt i skov og eng, så er det meget, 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 meget svært at være en artig dreng. Tænk en gang at gå i skov med en rigtig pige på. Men det må jeg ikke for mor. Eller bare gå til julebal i KF uden kår, men det må jeg ikke for mor. Jeg må ikke engang få breve fra min halvkusine Karen. Ja. Og så synes man stadigvæk skal være så uerfaren. Jeg kunne ellers godt have tænkt mig at blive fader til et barn. Men det må jeg ikke for mor. Ærligt, så kunne jeg tænke mig at flytte hjemmefra. Eller bare lægge mit kamelhårsmagebælte af. Eller slå et slag i bordet, så man ikke var til grin. Eller lad mig adoptere af en anden mor end min. Jeg kunne faktisk godt have tænkt mig hende der, den sorte Josefine. Men det må jeg ikke for mor.